Kære, søde, dejlige, fantastiske Jose. Okay, det lyder lidt som om jeg så læser op på et kort. Det gør jeg altså ikke. Ja, først og fremmest undskyld, at du ikke har hørt noget fra mig før. Nu er klokken vel, hvad er den, 12:30 eller sådan noget i Danmark. Men, ja, og jeg må nok indrømme, at det er en lille smule pinligt, at jeg får en besked med tak for gaven, inden jeg overhovedet har ønsket dig tillykke. Men i hvert fald, det var fordi, at jeg havde tænkt, at jeg ville lave den her lille video-ting. Og det kunne jeg af gode grunde ikke rigtig nå i morges. Så derfor bliver det nu, 5:30, og jeg er lige kommet ind på skole. Men i hvert fald, til din besked, selv tak. Jeg håber, du kan bruge gaven. Jeg ved godt, det er gået op for mig, efter jeg sendte den med hjem, at der nok er lidt galt med størrelserne og sådan, der måske lige er smuttet ind i mit hoved. Men ja, jeg håber, du kan bruge den alligevel, og ja. Og så, ja. Ej, hvor er det varmt. Ja. Men i hvert fald, så rigtig hjertelig tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du indtil videre har haft og fortsat får en fantastisk dag med dine venner og din søde familie og alle sammen. Og ja, jeg håber, du har fået nogle gode gaver og alt det der fis, du ved. Ja, tillykke med fødselsdagen i hvert fald. Jeg vil rigtig gerne have været der til at fejre dig. Men det kan jo af gode grunde ikke rigtig lade sig gøre. Det havde været sjovt og hyggeligt og alt muligt. Men så må jeg jo gøre det på den her måde i stedet for. Ja, jeg er godt nok dårlig til sådan noget her. Nå, men i hvert fald, og så vil jeg bare sige til dig, at jeg savner dig rigtig meget. Jeg fik jo lige lov at se min familie i et par uger hernede, og det var rigtig dejligt. Men jeg kan godt mærke, at jeg ikke har set dig i over 4 måneder, og det begynder at blive rigtig hårdt. Og jeg mangler dig super meget i min hverdag, og til at kunne fortælle dig alting, og altså, vi skriver sammen og sådan noget, og det er rigtig fedt, men det er ikke rigtig, det er ikke helt det samme, som at kunne mødes og kunne dele alting, og ja. Men i hvert fald, jeg er ubeskriveligt taknemmelig for, at du stadigvæk er der, og at du har været villig til, og stadigvæk er villig til at gå igennem det her sammen, fordi at jeg ved godt, at det er meget at bede om, at du er på den anden side af jorden, og går igennem rigtig mange ting, som jeg ikke kan støtte dig i på samme måde, som jeg kunne før. Men du skal i hvert fald vide, at jeg støtter dig 110.000 millioner milliarder %. Ligegyldigt hvor i verden jeg befinder mig, og ligegyldigt hvor i verden du befinder dig, og ja. Ja, der var ikke så meget mere jeg egentlig ville sige. Jeg synes bare, at det var måske lidt mere, jeg ved ikke, personligt eller et eller andet, at jeg sagde det til dig, i stedet for at skrive det på din Facebook-væg eller whatever. Så det har jeg gjort nu. Nu håber jeg, at lige om lidt, når jeg skal til at forsøge det, at den så gider at uploade pisset på Facebook, fordi at det er meget dårligt til sådan noget. Men i hvert fald, så ja, jeg savner dig super meget. Og ja, det gør jeg rigtig meget. Men det ved du jo. Det har jeg jo sagt mange gange. Men man kan aldrig sige det nok. Vel, Jose? Ej, jeg synes, det var et eller andet, jeg skulle sige. Nå. Det kommer nok lige om lidt, når jeg har slukket videoen. Så kommer jeg sikkert i tanke om, hvad det var, jeg glemte at sige. Det skulle ikke undre mig. Det er typisk mig. Men i hvert fald, ja, jo, jeg håber, du har det helt super fantastisk derhjemme, med gymnasiet og med nye mennesker og med en helt ny hverdag, og jeg håber, du har det super fantastisk dejligt. Det har jeg. Jeg synes, jeg har det hårdt. Jeg går i skole hver dag. Jeg tager hjem fra 6:30 og kommer hjem
5:30 eller 6. Og så har jeg rigtig mange rigtig svære lektier for. Men jeg nyder det. Det er fantastisk, og min skole er dejlig, og folk er søde, og jeg bor et skønt sted, og ja, jeg har det rigtig godt. Så det håber jeg i hvert fald også, du har. Jeg vil blive rigtig ked af det, hvis du ikke havde det godt i hvert fald. Fordi at jeg er der ikke rigtig til at kunne hjælpe dig med at få det godt. Så det håber jeg, at der er nogle andre, der gør. I hvert fald. Ja, hold da op. Nu har den allerede taget næsten 6 minutter. Det var ikke min plan. Så i hvert fald, rigtig hjertelig, super, kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Søde Josefine, min allerbedste veninde. Jeg savner dig, og jeg elsker dig ubeskriveligt højt, helt op til stjernerne, og hele vejen ned igen, og rundt i universet, og tilbage, og alt muligt. Og ja, vi ses jo om 7 måneder. Tiden går ubeskriveligt hurtigt jo. Altså, det gør den i hvert fald for mig. Så ja. Jeg elsker dig. Ha' en god dag og alt muligt. Kys.